Hallo til gode og godinder, og rigtig godt nytår. Jeg gør det her kort, fordi lige nu der sidder vi inde i Pet Simulator X, og der er kommet en ny nytårsopdatering. Og der står Joint Trading Plaza før om et minut, for ligesom at få, du ved ikke, en ny slags reward, noget i den stil. Oh boy, og jeg har haft en lille smule travlt med at komme i gang, fordi jeg sad her for 5 minutter siden, lige skulle ind i spillet, bare lige for sådan, nytårsevent, bare lige for sådan at tjekke, om jeg kunne collecte den daglige julekalender, hvad vi kalder det, ikke også? Og jeg ved ikke, om I så det, men vi var alene, det ser vildt ud, men vi var alene på, på den tidligere server. Men lige inden videoen fortsætter, husk at abonnere her på kanalen, og jeg vil sige tusind tak på forkant til jer, der faktisk vælger at abonnere på lige præcis den her video her. Jeg kan nemlig se, hvor mange der vælger at gøre det på den her video her, så tusind tak på forkant, og rigtig mange tak til jer, der allerede har gjort det. Og lad os så tjekke vinduet ud. Hvad er det, der sker? Hvad er det, der sker, man? Det er jeg klar på, Pitvæk, Pitvæk. Christmas World nu. Glædelig nytår, man. Nej, hvor er det vildt. Men, hvorfor har vi kongekroner på? Du har fået en gratis nytår 2023 gave. Okay, så den her. Lad mig lige se, hvor den henne. Den her. Den ser vild ud, man. Der er, der er en halv procent chance for, at man får sådan et golden pet. Jeg ved ikke, om det er sådan et huge pet, eller hvordan det er. Men nej, hvor er det vildt. Prøv lige at se lobbyen og alt muligt. Bare 2023. Jeg kan bare se, folk de åbner deres. Lad os lige se, hvad de har fået. Prøv lige at se mig, der var John Server. De har fået Party Dog. Der er ikke rigtig nogen, der har fået noget huge pit. Og for at ikke skal være løgn, så tror jeg, at jeg beholder vores, eller min må det jo så være, 2023 gave. Og så ser jeg, hvor meget den bliver værd med tiden. Fordi den er nemlig tradable. Og jeg har ikke lyst til at åbne den, hvis man klikker og åbner dem så. Nej, okay, super. Jeg skulle bare lige være sikker. Men ak ja, goddag, goddag. Endnu en gang rigtig godt nytår. Det var lidt af kaos her fra starten af. Og det er fordi, at tiden den løb som sagt ved fremme og alt muligt. Men prøv lige at se en okay, Preston, du er decideret gigantisk lige der jo. Jeg kan godt lide, at vi bliver ved bare med at dab hele tiden. det er så lidt kaotisk på en måde. Men, fyrbækkerilauncher! Nej, hvor vildt! Så det er selvfølgelig bare snowball launch, ikke også, med fyrværkeri i stedet for. Nej, hvor er det vildt lavet. Lad os lige se her. Kan vi stadig ikke claim all? Nej, det kan vi ikke. Så jeg ved ikke, hvad der sker, vel? Gwyns stjæler gaverne. Wizard Santa... Ja, det er vist forkert verden, vi gør det, ikke også? Men jeg tror ikke, der er mere herinde, fordi nu har vi ligesom fået droppings og alt muligt. Og der er bare totalt pew, pew, pew ud over det hele, men slap af, den her lobby er ændret til nytår. Men nu hvor det er gjort, så er vi på vej tilbage i hovedspillet. Fordi der er nemlig også nogle andre ting, jeg gerne vil have nået i dag. Allerførst, lad os lige tjekke banken, ikke også? Jeg tror, det er første gang nogensinde, at jeg har 0 bankinvites. Det er godt nok overrasket over. What? Det er også nice på en eller anden måde, ikke også? Fordi så er der ikke bank, man skal tjekke igennem. Men jeg ved ikke, om det der med Grinchen, det stadigvæk er der. Fordi hvis det er, så burde vi stadig kunne nå det, medmindre alle andre har fjernet dem, ikke også? Nej, det ser ikke ud, som om Grinch er i nærheden. Ej, skal man seriøst være inde på samme server i et kvarter, før man kan collect? Jeg tror, det er tredje gang eller sådan noget, jeg får muligheden for at collect den her. Og det er bare sådan, jeg er ikke inde på serveren i kvarters tid. Men hvis det er sådan, at det event, vi lige har været til, det var sådan en nytårsevent, der kommer der ikke de næste par dage, hver eneste gang, og at man kan få sådan en nytårs-exclusive gave, ikke også? Så kunne det være rimelig vildt nok lige at få collectet nogle flere af dem. Det er dog lidt synd, at vi ikke sådan tog del i Santa-Bors-eventet, men ved, hvad der er kommet. Okay, det var lidt for tæt på. Jeg har nemlig tjekket shoppen, ikke også? Der er kommet helt nye exclusive ballon pits. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kommer til at købe nogle af dem her, fordi man kan få et Titanic pet, ikke også? Men chancen for at få et Titanic pet, det er 0,05%. Og for at se det perspektiv, så er det en i hundrede, en i tusinde. Okay, så det er hver andet, altså en per 2000 æg af et Titanic pet, hvilket er måske lige overdrevet nok, ikke også? Så hvis vi gerne vil have garanteret Titanic pet, sådan i gode søjninger, så skulle vi købe 2.000 æg, og det vil koste os 640.000 Robux. Ja, det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Yikes, de her Titanic pets, de er rare. Og det er ikke engang, fordi man kan få sådan et Titanic pet i de her sådan nye her, kan man? Det ser ikke sådan ud. Men er der en verden, jeg gerne vil være i og vente, så er det
hardcore. Fordi vi er nødt til at progress videre i hardcore. Juleverden, den er snart væk, og det er lidt et problem. Så her, jeg er klar. Sæt nogle booster i gang. Triple coins. Skal vi have triple damage? Ja, hvorfor ikke, ikke også? Nu har vi dem alligevel. Så det er 35 millioner, vi skal have skaffet. Det er alligevel en del. Det kommer nok til at tage sådan, ikke 20 minutter tid eller noget deal. Men med en autoklikker, så går det ok stærkt. Er der egentlig en achievement, hvor det er, at man skal unlock? Lad os lige se. Det er det alle de achievements, vi har unlocket gennem tiden. Jeg starter mange med. Hvad er det her for noget? Find alle 20 hidden julegaver. Det bliver vi nødt til at gøre. Find Secret Wall. Tager ingen anelse om, hvor det er. Så der er i hvert fald nogle quests her, vi skal ned og klare. Klar alle 10 Christmas events i 2022. Den må vi se, om vi kan klare. Måske ikke lige i dag, fordi at nu skal vi jo vente 4 timer, for at vi kan klare den her endnu en gang. Det er dog lidt ad, at vi har aktiveret boosters nu, fordi vi skal tilbage i den normale verden igen. Og så tager vi alle verdenerne igennem. Se, om vi kan finde alle julegaverne. Og vi starter selvfølgelig ud med at tjekke spawnverdenen. Jeg ved, at jeg har fundet en julegave på et tidspunkt, men jeg kan ikke huske, hvornår det var, eller hvor det var. Der er en her, hvor det var. Jeg har faktisk fundet to førhen. Jeg tænker ikke, der er noget inde i VIP-området. Det er måske lige hardcore nok, ikke også? Gemmer der så en her om bagved? Nej, så tror de spredt rundt omkring hele Pet Simulator. Jeg har fundet endnu en. Haps. De er ikke så super gemme det i forhold til alle andre ting, ikke også? Jeg tænker, skal vi tage Tech World først? Ved jeg, det gør vi ikke også. Nu vil jeg alligevel herinde. Og Tech World er ikke så stor i forhold til f.eks. Fantasy World og nogle af de andre verdener. Okidoki. Der er en hen i Dark Matter-maskinen. Apropos det. Jeg har ikke sat nogen til, vel? Det er rimelig sæt. Nej, det har jeg ikke. Spørgsmålet er, skal jeg sætte nogen til? Det tror jeg ikke rigtig, jeg har lyst til lige pt i hvert fald. Kan I huske, da den her kiste, steampunk-kisten, var det bedste, der var? Det kan jeg. Jajs, det er lang tid siden, man. Vi var lige ved at overse en gave. God strategi, tror jeg, er at løbe frem og tilbage i en verden. Og hvad det betyder, det er, at når vi først har været den ene vej, så prøver jeg lige at tjekke den anden vej, fordi så får man ligesom verden fra et andet vinkel af, hvilket er super nice også. Er der ikke noget med, der er noget herinde? Kan man stadig få... Nej, er det ikke noget med, at man kunne få et huge pet fra en af dem her på et tidspunkt? Det er rimelig sikker på, at man kunne. Endnu en gave her, haps. Og det tror jeg bare lige i spawnverdenen. Nu må vi lige tage et kig på det også. Vi skal bare til Fancy World nu, og hvis det er som vi mangler nogen til sidst, så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg gør andet end at tage hele turen op igen. Vi kan selvfølgelig tjekke ud den her. Den er låst. Hvad, man? Kan man ikke komme derind mere? Japs, hemmelig gave. Der er ingen grund til, at manuelt går igennem de forskellige portaler. Så det er det ene generelt. Lad os prøve at tage til Samurai Island. Jeg tror lidt, at der måske gemmer sig en gave i hver island. Men jeg kan selvfølgelig tage fejl. Jeg begynder at se et mønster, så det er åbenbart hver anden umiddelbart. Så hello. Der er helt klart en i heaven, ikke også? Det er så en gigantisk verden. Japs, her er den. Spørgsmålet er dog, er der sådan noget, der gemmer sig i skyerne her? Eller måske lige hardcore nok, ikke også? Vi havde jo fundet en i The Void, og jeg har lige været hen og tjekke. Der er ikke flere umiddelbart. Så lad os prøve at tjekke det her Azzlottle World. Jeg kan allerede se en gag. Jo. Haps, der var en. Hvor mange mangler vi? 6 gaver endnu, men. Spørgsmålet er dog allerede nu, om vi har overset nogen. Det føler lidt, vi har. Jeg håber ikke rigtigt. Jeg har i hvert fald set en gave hernede. 5 gaver endnu mangler vi. Jeg har allerede fundet den første. Cap Rolls. Haps. Jeg ved ikke, er det den eneste gave, der er? Fordi det var en lille smule trist, ikke også? Nej, det er ej. Der er flere. Der er endnu flere. Kan man komme herind? Ja, det kan man godt. Kan man ikke? Jo, det kunne man godt. Er der en gave gemt herinde ved kongen? Nej, hvad? Så er sidste stop juleverdenen. Jeg tror dog lidt med sikkerhed, at der er et eller andet, jeg har overset. Fordi her har vi jo tilbragt en masse tid. Det er en gave, vel? Eller, det er i hvert fald ikke en hemmelig gave. Men jeg har brugt en masse tid her, så det er sådan lidt... Hvis der er noget, jeg har overset af gaver... Okay, never mind. Nej, jeg har overset den gave. Achievements... Men lige et øjeblik. Celebrity crush. Unattainable. Man kan ikke få den her mere. Ej, hvad? Men så vi er 90% af vejen. Det vil sige, at man har 4 gaver eller sådan noget den stil. Jejs. Er der en i julemandens sådan hytte, hybel? Det ser ikke umiddelbart sådan ud. Hvad? Der er ikke andet for. Vi må tage den forfra. Der er en her. What? Er vi overså den? Okay, så mangler faktisk kun en. Ej,
hvad? Så ligger den her over i Fantasy World, man. Okay, yeah. 20 ud af 20 gaver fundet. Nice. Og vi har åbenbart også fået Rudolf ud af det. Så hvis vi ser bort fra Celebrity Crush, så mangler vi Abandoned, som er Find den hemmelige vault. Udover det, redhjulen, det kommer til sæson 1 tøj. Jeg har held og lykke med at få en kode til det, simpelthen ikke er sindssygt dyr. Og dress up. Jeg har ingen anelse om, hvordan man sådan skal klæde sig ud, ikke også? Måske som Preston? Der er lige noget, der slog mig. Så lige nu, så er vi inde på hardcore igen. Et der, denne gang. Vær lige kvarteren på den her server, ikke også, Torten? Fordi ellers så får du aldrig nogensinde den adventskalender, mand. Men udover det, det kunne jo være, at man skulle være i hardcore for at komme ind igennem den der dør der. Det tror jeg faktisk lidt, man skal. Så vidt jeg kan huske i hvert fald. Så hvis vi prøver at smutte herind. Yeah. Okay, så man skal være i hardcore for det. Man kan ikke engang gøre noget ved den her mere. Er det normalt? Var det ikke noget med, at der sådan var en chance for boost shiny eller noget den stil herinde? Så lige nu så har vi 26 millioner fantasy coins. Er det nok til at unlock Tech World? Jamen, jeg kan nemlig ikke huske, hvad man sådan skal bruge for at unlock Tech World. Nej. Ej, det er det ikke. Vi har brug for 7,1. Jo, det er. Vi havde billioner, mand. Nice. Åh, hvor vildt. Fordi det er nemlig sådan, at hardcore det er så super svært at grind i. Apropos grind, vi skal tage at grind noget med mere. Nej. Hallo, kom ned med kisterne. Det er svært at grind sådan mønter og så videre, hvis der ikke er nogen kister med en kadank. Så allerede nu kan jeg se, at det kommer til at være super svært. Vi har brug for 50.000. Det får vi super nemt til at starte med, ikke? Så hoverboard. Og lagt det her område. Fordi jeg har nemlig søgt op på det der Secret Vault. Hvad er det for noget? Og det er noget med, at man skal være her i Tech World. Nu må vi se, om vi unlocker det. Det kan jeg allerede sige nu, det gør vi. Det kommer vi til at gøre. Fordi jeg stikker hurtigt herinde alligevel. Det er det jo ikke i nærheden af, hvor lang tid det tager en juleverden. Prøv lige at se. Vi er allerede sådan 2 millioner. Vi er allerede sådan ja. Verden meget, okay? Verden meget. Så, allerede næste verden unlocket. Spørgsmålet er nu, om vi faktisk skal gå hen til den der steampunk-kiste og prøve at unlock den. Fordi der er alligevel lidt vej op til 62 millioner, ikke også? Okay, så meget vej er der faktisk heller ikke. Slap af, det går stærkt. Hvorfor går det så stærkt, man? Okay, det går bare umådeligt meget stærkere, når det er, at man sådan har de bedste pits i hele spillet der. Hvis det var vej, jeg skulle... Pits ending. Prøv det, bum. Så har vi reddet næsten en milliard tech coins. Nej, hvor det er dumt. Jeg havde forventet, at det skulle være super svært. Det er det bare overhovedet ikke, men. Hvad skal der ske? Så vi har brug for 7 millioner eller sådan noget. Så kan vi unlock alle stederne. Så lad os lige få skaffet det. Det går super hurtigt. Nu sagde jeg godt nok super hurtigt også. Jeg får kun ikke engang 40 millioner nu. Hvordan fik jeg billion lige før? Det forstår jeg ikke. Jeg kan heller ikke rigtig huske, hvordan man unlocker The Void. Nu hvor jeg tænker over det. Er det noget med, at man så skal ind til den portal der? Efter Tech World? Eller hvordan? Bum! 2,5 millioner. Det havde vi ikke engang brug for. Super. Fordi så tænker jeg, at vi lige nubber den her kiste. Lige for smadret den her et par gange. 200 millioner. Ja, det er helt klart måde med en FK-grinder på. Hvad skal være? 4,5 billioner. Men imens vi venter her og grinder, ikke også gutter ukeninder. Prøv lige at lægge mærke til, hvad der er herhenne. Det er nemlig vaulting. Så hvis vi lige prøver at gå herhen, ikke også? Kan vi åbne bare direkte? Det kan vi. Ja, men. Her er der nemlig tech hoverboardet. Hvis I ikke vidste, hvordan man skaffede det også af dem, så var jeg der, man gjorde det. Det fandt jeg først lige ud af i dag. Endelig, mand. Et hoverboard, der er lige så hurtigt som vores blink hoverboard. Okay, det er hoverboard. Det bliver jeg super glad for. Fordi jeg synes, blink hoverboardet er det super nice, og så ved jeg også. Det larmer bare sådan. Okay, det larmer utrolig meget. Bare sådan hele tiden. Prøv lige at lytte. Er I klar? Er I klar? Hvis det her det ikke larmer, ikke også? Så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Jeg ved at lide lydløst. Ja, det tror jeg. Næsten lydløst hoverboard. Det var rart. Jeg tror, det er mit nye yndlings hoverboard. Ikke blink hoverboardet. Nej, det her. Men nu har vi alligevel er så godt i gang med at grind den Messi i hardcore. Så lad os lige se, om vi kan færdiggøre Tech World. Har med duden. Har lige kaldt mig tryhard. Du flækker den på ingen tid, ved jeg tro, der står, ikke også? Er noget i den stil. Og jeg har lidt kigget på ham, hans pits, ikke også? Jeg ved ikke rigtigt, om han har bedre pits, end jeg har. Fordi jeg altid har nemlig tænkt mig at give ham sådan nogle hardcore pits. Jeg ved ikke rigtigt, om det, man har de sådan ringer, eller bedre end dem her. Jeg tror, de er bedre, eftersom han har julepits. Og golden version af de her hedgehogs. Jeg tror, vi har nok nu, har vi ikke? 4,5. Jo, vi har nok til at unlock næste område. Jeg ved du ikke, kan vi gå direkte i det
Void. Lad os prøve at tage og kigge på det. Hvor meget pump for den der. Jeg tror egentlig, grunden til, at vi fik alle de coins før, det var fordi, at den store keys måske havde sådan en coin multiplier. Åh, der er mange små keys her, man. Kan man bare gå igennem her, eller vil du gerne unlock portalen, så er du nødt til at complete en quest først. Hvad i alverden? Break 3 gigantiske hackerkister, man. Ej, stop. Okay, er det bare det? Var det det? var det det? Tillykke. Nej, det må være en joke. Det der, det var da super nemt, jo. Oh boy. Endelig hardcore-verden. Void, ven. Vil du gerne? Nej, vi... Burde der ikke stå normal mode her? Kunne de ikke lige have fikset det med noget kodning? Tjek efter, er det hardcore-verden eller normal-verden, vi sidder i? Men kan vi nu smutte direkte til de forskellige verdener? Nej, det kan man ikke. Selvom det er sådan, det er super fristende at se, hvor hurtigt vi kan klare de næste tre verdener i hardcore, så tænk at vente med det. Så hvis I vil lide dagens episode, så må I meget gerne smide et like. Husk at abonnere her på kanalen på fremtidige videoer, og skriv til mig nede i kommentarfeltet, om I har haft et rigtig godt nytår. Og efter at I har set med indtil nu, så klik på en af de to videoer her, og ses bare næste gang. Hej!